her det er en læringsfilm omkring ressourcer og belastninger. Det kalder man også T-modellen. Og det gør man, fordi at man tegner et T, og så skriver man ressourcer på den ene side og belastninger på den anden side. Og man bruger det til, at når man arbejder med mennesker, så arbejder man jo med menneskers behov, og kigger på, hvad er det for nogle ressourcer, at mennesket har, og hvad er det for nogle belastninger, mennesket har. Og ressourcer, der mener man, hvad er det, som mennesket godt kan klare selv, eller er god til, og med belastninger, så mener man, hvad er det, at mennesket har en udfordring i, eller har bøvl med, eller problemer med. Og det vil eksempelvis, kan man sige, hvis det er et ældre menneske, jamen så kan det være for et ældre menneske, der bor på et plejehjem, der kan det være en ressource, at man selv kan stå op og tage tøj på. I forhold til et barn, jamen der kan det være en ressource, at barnet er rigtig god til at klippe og lave perler og bruge sin finmotorik rigtig godt. Belastninger, jamen i forhold til et ældre menneske, der kan det være en belastning, at man ikke selv kan gå på toilettet, og hver gang man skal på toilettet, så skal man ringe efter en, der kan hjælpe en. I forhold til et barn, jamen der kunne det et eksempel være på en belastning, altså noget, som der er svært. Det kan være et barn, som hele tiden kommer i konflikt med andre mennesker. Og for eksempel i børnehaven, så kan det være en udfordring for barnet at lære at håndtere konflikter. Det vil sige, at konflikten, det er det, man er dårlig til, det er en belastning for en.